Mor, vi er underlige. Vi skal lige have kanterne af, de er skarpe. Mor, jeg synes, vi skal tage bilen og tage ind til byen ligesom far. Han er slet ikke sådan, som du tror, han er. Hvad mener du med, han er? Er han i live? Hvor skal du hen, Victor? Ind til byen! Victor, du ved da, hvad vi siger! Hellere bange end død! Mor? Jeg skal tale med Charlotte. Det er min far. Og det er om jobbet som hans assistent i hjerteforsikring. Hej, dejlig. Det er far. Hej, far. Det er dejligt at møde. Vi må få ham ud. Der var det problem, at HR har allerede godkendt ham, så det bliver måske lidt svært. Ved du egentlig, hvordan man hilser på en svensker? Ja. Det var lidt specielt, ondt. Min mor for eksempel. Ja, hun sagde hellere bange end død. Jamen, hun var bange for alt. Brand og terror og tsunami og hærangreb. Tror du, han menar targeted insurance? Du är den första dansken som har fått en bra idé. I kunne egentlig tænke dig at spise noget mad sammen med mig? Har du overhovedet haft en kæreste før? Nej. Du har heller ikke drukket vin før, vel? Der er ingen, der går op i, hvem du egentlig er. Du skal bare være den, der er brug for. Jeg overgår ikke flere roller. Det føles bare ikke ligesom mig, synes jeg. Du er præcis ligesom alle andre. Du kan ikke holde her. Hvad hvis jeg bare lader den stå? Fordi jeg er ikke sikker på, at jeg skal bruge den mere, faktisk. Ja, så kommer vi og trækker den væk. Perfekt!